oplever sig en superspændende virksomhed at være i, fordi den sådan rummer kombinationen af meget engagerede medarbejdere og helt vildt engagerede kunder. Når man kommer på arbejde her, kan man faktisk på en god dag møde omkring 700, der er kommet med på arbejde, som slider og slæber, eller også ligger de faktisk bare og sover dagen lang her. Men det er enormt hyggeligt. Olivers har blevet stiftet i 1998 og har helt fra starten af haft den grundidé, at vi ville levere rigtig god kvalitetsfoder hjem til døren. Og vi ville egentlig gøre det så let som muligt for Danmarks katte- og hundeejere. Vi har en webbutik, der er åben hele året rundt, hele døgnet. Det vil sige, at du kan bestille varer, når det passer dig, og vi garanterer egentlig, at vi kommer inden for 2 hverdage. Som en ekstra sikkerhed for dig, har vi lavet det der en favoritgaranti. Det vil sige, at hvis din hund eller kat ikke kan lide det foder, du får fra os af, jamen så kan du egentlig ringe til os, skrive til os, og så kommer vi og henter det, eller bytter det om til noget af det andet, vi har. Jeg er næsten sikker på, at vi nok skal finde noget, din dyr kan lide. Har man et spørgsmål om foder til sin hund eller kat, så kan man altid komme i kontakt med mig, enten på telefon eller e-mail. Jeg hjælper mine kollegaer, hvis der er nogle tvivlsspørgsmål, igen vedrørende ernæring. Jeg er med til produktudvikling, som der selvfølgelig har været meget at gøre med nu, hvor vi er flyttet til dansk produktionen. Og så er jeg med til at arrangere foredrag, kollegaundervisning og generelt være med til at kan man sige, forbedre viden om husdyrernæring. Jeg nyder at være en del af Olivers teamet, og det er livsstil for mig at kunne være med til at levere kvalitetsfoder til både hund og kat i Danmark og den øvrige del af Skandinavien. Her sidder vi klar med vejledning inde på både på mail og telefon. Vi er et fast team af 3 fuldtidsansatte, heriblandt mig selv, hvor jeg er uddannet hundetræner. Den måde kunderne kommer i kontakt med os er enten via telefon eller mail, hvor vi selvfølgelig sidder klar med kompetent og vejledende rådgivning. Kvalitet for mig er, at kunderne får en god oplevelse ved at købe Olivers. At kunderne får det til den tid, det er lovet, og at kunderne får den rigtige service.